Konstruktion af en trekant ud fra to sider og den mellemliggende vinkel. Jeg starter med at afsætte et linjestykke med en given længde. Herfra, og så skal det have længden 4. Det bliver mit linjestykke AB. Jeg skal nu afsætte en vinkel på 60 grader i punkt A, og derfor vælger jeg vinkelværktøjet, men jeg vælger den, som hedder vinkel med en given størrelse. GeoGebra siger, klik på et vinkelben og så på vinkelspidsen og angiv størrelsen. Men meget ofte, når man har klikket på et vinkelben, så beder den med det samme om, hvad vinklen skal være. Det er fordi, at vi har, hvis det er mod uret, så ved den allerede, at så er det her over i punkt A. Og den skal være 60 grader, så det passer fint. Sådan der. Så får jeg afsat et punkt B her. Det er ikke det punkt, jeg skal bruge som punkt C. Men jeg kan få det frem ved at tegne en halvlinje med udgangspunkt i A og gennem bemærke. Et eller andet sted på den linje ligger mit punkt C. Det ligger i afstanden 5 fra punkt A, så derfor tager jeg en cirkel med centrum i A og en radius på 5. Der hvor den cirkel skærer den halvlinje, der ligger mit punkt C. Det kan jeg lige få GeoGebra til at finde ved at bruge skæringsværktøjet mellem cirklen og halvlinjen. Der har vi punkt C. Nu er jeg i stand til at tegne min trekant. Brug polygonværktøjet her. A, B, C, og i GeoGebra skal man ned til det første punkt, så er den færdig. Og nu kan man så rense lidt op, fjerne de overflødige linjer og så videre, alt afhængig af, hvad det var, man skulle. Sådan der. I Inspire, der tegner jeg først en halvlinje. Sådan der. Og så skal vi have drejet den 60 grader. Transformation og drejning. Så trykker vi på vores punkt, som skal være drejningscenteret. Og dernæst indtaster jeg 60, som er drejningsvinklen, plus 60, kan man sige, for det er med omløbsretningen. Trykker på retur, og skal lige stå her, før man kan se den. Så trykker jeg bare på retur igen. Så får jeg afsat vinklen og en ny halvlinje, der drejer 60 grader. I min trekant bliver det her punkt A. Nogle gange kan det være meget rart lige at få det på plads med det samme. Sådan der. Det herovre bliver punkt B, og et eller andet sted heroppe ligger punkt C. Så den vil jeg finde nu, og det gør jeg selvfølgelig bare ved at lave nogle cirkler. Først en cirkel med radius 4. Så her har vi vores punkt B. Det finder jeg lige med det samme. Ved at klikke på de to objekter. Jeg tager min markør, og så kan jeg fange mit punkt. Og det kan jeg så lige få navngivet punkt B. Så tegner jeg en ny cirkel her, som er med radius 5. Og derved finder jeg jo mit punkt C, som skæringspunktet mellem den store cirkel og den her halvlinje. Sådan der. Så kan jeg tegne min figur, min trekant A, B, C. Hvis jeg gerne vil have tegningen lidt større, så ændrer jeg bare målestoksforholdet herop. Hvis jeg skriver 0,5 cm skal være den her afstand, så bliver den dobbelt så stor. Det er måske lidt rart at se på. Sådan, så er trekanten konstrueret.